dag skal vi simpelthen lave Hot Nut Challenge, og mig og Pablo er ikke helt alene i dag. Vi er nemlig gutterne med i dag. Reglerne fungerer sådan her. Vi skal lave spin the wheel om, hvem der skal have hvad for en af de her levels. Og der er 5 levels i alt. Det er den stærkeste. Ja, det er det. Okay, nu spinner vi. Hvem der skal have den første ned? Ja, den lille skal. Det skal... Oliver. Det skal Oliver! Nu tager Oliver den sidste her. Okay. Vi er også vandt. No reaction. Nu er det nummer 2. Nu skal vi til at spille wheel igen. Er det den her? Nummer 2. Ro i salen. Kom nu. Ikke klap. Det er overhovedet ikke dig. Overhovedet ikke. Okay. Sigma. Må vi klappe nu? Nu spiller vi et wheel. Ja. Det er Pablo. Nu skal Pablo have den tredje stærkeste. Lad os se. Jeg græder i videoen. Den er ikke så stærk. Han er ved at dø. Jeg vil bad på, han hørte ikke om den. Det er lige bag for sæt. Shit. Kig. Dokumenter. Er det stærkt? Det er meget. Det krasser helst. Og nu er det final. Nu finder vi ud af, hvem der skal have den fjerde stærkeste. Og hvem er det? Så tager du bare nummer 4 stærkeste. Lad os se. Er det stærkt? Jo, du skal den sidste. Er det stærkt, Emil? Er det stærkt? Ja, det er det Tæt os. Den krasser rigtig meget i helmåden. Den krasser. Krasser rigtig meget overalt, faktisk. Yes. Nu skal du have den 5. Jeg har lige taget det her. Den allerstærkeste nød. Den stærkeste. Drenge, må vi gerne snige her? Så er den alt der. Det er ikke skidt gjort. Tag 2 bringer. Må jeg tage er du klar? Vi smiler alle sammen. Vi smiler for lige for at være sikker. Det er varme til at spise. Det lader på mig. Du er så nøj, jo. Victor! Hvor Victor hen? Nu her, Ahmed. Hvor Victor hen? Tæl, hvor du føler, Ahmed. Venner. Det var alt for den her video. Det var alt. Tusind tak, fordi I har set med. Vi beklager rigtig meget for lyden. For alt den larm, der var i baggrunden. Det beklager vi. Det var rigtig mange mennesker inde, så... Ja. Yes. Så ja, men ellers så tusind tak, fordi I har set den her video. Husk at like, husk at subscribe. Og klokken. Tryk på klokken, fordi så får I alle notifikationer, når det er. Så ja. Ja. Tak for i dag. Så tak for i dag. Vi ses. Hej.